Mit navn er Niklas Kjeldsen. Jeg er talentchef her i Lyngby Boldklub. Lyngby Boldklubs akademi tror jeg er rummeligt. Vi har ikke defineret værdier på den måde. Vi har mere sådan nogle pejlemærker og nogle ting, der gør, at vi går efter den samme vej. Prøver at få hele mennesket med. Prøver at få den samme ånd ind alle steder. Og det er jo mega svært, når det er så mange mennesker. Men jeg kom selv udefra, og jeg tror ligesom, det er en ting, der går igen med alle de mennesker, der nu kommer igennem. Så tror jeg, vi har noget, hvor vi rammer noget menneskeligt herude. Jeg tror, det er svært at komme mere præcis opskrift på, men jeg tror, der er noget menneskelighed, noget rummelighed, noget holisme, noget hele menneske med. Hvis man kan parre om én ting, så tror jeg, det specielle ved Lyngby Boldklubs Akademi, det er, at vi kan have mange forskellige typer mennesker igennem. Både personligt, spilletyper, positionelt. Der har vi en ret stor fleksibilitet til at lykkes med mange forskellige slags mennesker, tror jeg. Vi har jo ikke defineret akademiværdier, eller klubværdier for den sags skyld. Vi har jo masse ting, vi arbejder indenfor. Men vi har sat nogle målsætninger ned, som er defineret i ord, som jeg tror er lidt anderledes end andre steder, hvor det er måske mere tal. Og noget af det, så er det, at vi gerne vil have, at vores trænere kender vores spillere rigtig godt. Jeg tror, det er noget med, at der skal være sådan en sammenhængskraft, en samme ånd hedder det, i forhold til at lykkes sammen om nogle ting. Jeg tror, der skal være plads til at være sig selv, plads til de skæve typer på værdisiden. Og så tror jeg, vi lever rigtig meget af sådan den der tillid i at give unge mennesker chancen. Kombineret med noget faglighed og noget innovation, så man ikke bare... Hvis man stagnerer den her verden, så ryger man lidt bagefter, ikke? Så jeg tror også, man skal prøve at forny sig en gang imellem. Da vi lavede strategien for en tid siden, så besluttede vi sådan set, at målsætningerne skulle være ord. Så nu kan I slå op i vores strategi. Vi har 4 for hver afdeling, og de er beskrevet i ord, hvad de ord betyder. Eller i sætninger, hvad de ord betyder. Og det er vores målsætninger. Så det er med vilje defineret sådan. Bag de her målsætninger ligger nogle kopier med tal på, som man blandt andet kan se på treårsplanen, som er ved at blive opdateret. Det er noget omkring antallet af udlandsholdsspillere, og der kommer noget med debutanter i den næste. Så der er selvfølgelig nogle tal. Der er også nogle lidt blødere kopier i forhold til, om trænerne kender spillerne, spillernes forældre, spillernes situation. Så vi har opfundet sådan et begreb, der hedder bløde kopier, som nogle gange er tal, og nogle gange er lidt mere umiddelbart, men som definerer, om vi er på vej i forhold til de målsætninger, vi gerne vil. Det er sådan, vi arbejder med det.